Hallo. Hallo. Jeg er igennem. Ja, det må jeg være. Jeg er kriminel, og bag mig ser I gerningsstedet for min kriminelle handling. Jeg har overgødsket, selvom jeg ikke har købt et gram gødning i 22 år. I de 22 år, jeg har været økolog. Det er på papiret, jeg har overgødsket. Jeg har lavet en fejl i mit gødningsregnskab. Selvfølgelig skal vi have et forbedret vandmiljø. Men gødningsregnskab er tal på et stykke papir, hvor kun de dumme og de ærlige bliver taget i overtrædelse, og de små, som ikke betaler konsulenter og rådgivere for at klare papirerne. Jeg er meget lille. Arealet her bag mig er som 7 fodboldbaner. Alligevel, og det er kun hobby, alligevel så skal jeg sætte mig ind i en vejledning til et gødningsregnskab, som er på 177 sider. Økologireglerne skal jeg overholde. Det gør jeg med glæde. Men da jeg startede som økolog i 1998, var vejledningen på 20-40 sider. I dag er den på 295. Det, der skulle være en glæde at producere fødevarer i overensstemmelse og respekt med naturen, bliver i stigende grad kilde til ærgelser og frustrationer for de små. De store landbrugsbedrifter med konsulenter og rådgivere bliver ikke taget i dumheder. Gylden bliver lagt på lager fra år til år på papiret, og så er der ingen overrøsning. En af de mest lukrative afgrøder, som landbruget kan dyrke i dag, er solceller. Man kan, hvis man bærer sig rigtig ad, få grundbetaling, landbrugsstøtte fra EU på arealet, og hvis landmanden bærer sig rigtig ad, så kan der opnås økologistøtte og støtte til omlægning på økologi. Inden det danske landskab bliver plastret til med elektricitetsværker, så er der behov for en plan. Vi vil nemlig alle den grønne omstilling, men vi skal kunne se os selv i det, spørger Conny Hedegaard for eksempel. Landbrugsstøtte skal bidrage til at fremme landbrugets omstilling i en bæredygtig retning, i en grøn retning. Jeg mener ikke, det skal være et incitament til at lægge energiproduktion ud på landbrugsjorden. Så mit budskab er, at pas på med de gode intentioner, hold øje med og følg op på, hvilke konsekvenser de har ude i den virkelige verden. Tak for ordet.